Hvad er det, I nu har sagt 2-3 gange? Er det noget med, at man skal man tage imod sådan en udfordring her? Ja. Skal man det? Ja. Og hvorfor? Du får ikke chancen igen. Du får ikke chancen igen. Ja. Vi troede, vi skulle dø tidligere, men det er fedt nok nu. Ja. Man skal bare lige sparkes i gang. Ja. Og have et ordentligt tøj med. Ikke også piger? Lad være at have jer rustet til. Det er dumt. Med store nok kugler. Ja. Ja. Er det godt herovre, hvor I ligger? Ja. Heller en smule, men hyggeligt nok. Altså, I skal have et vatterpas med næste gang. Se, det er sådan, det er. Ja. Eller en mindre madras. Har du arbejdet i Tivoli? Er der en stor for at lave rutsjebaner? Nej, jeg skal selv slikke.